Hej. Hvis du har fulgt med her på mine sider, så ved du, at jeg gør en dyd ud af at arbejde ind i parterapi. Parterapi for mig er noget af det mest komplekse og mest fantastiske at arbejde med. De fleste, som går hos mig, de går både en og en, men de går også samlet. Og de går også samlet på den måde, at de ser hinanden i deres terapi. Og det betyder, at der opstår et vi, et os. Og når det får lov til at plante sig imellem to mennesker, så bliver vi på en eller anden måde connected dybere. Men det betyder også, at de sår, som vi hver især har med os, at dem skal der kigges ind i. For ellers så kan der ikke blive et os eller et vi. Og det er nogle gange noget af det, som har den største, den største udfordring og er de kvaler, som vi mennesker vi døjer med, når vi finder sammen som par. Og der skal selvfølgelig være en villighed i at slippe noget af alt det, som vi har med os fra barndommen, fra vores opvækst. Men alligevel ser jeg, at når man ser ind i hinandens rum, der hvor noget gør ondt, så får man en større og en dybere forståelse for det andet menneske. For det drejer sig ikke om, hvem der skal bestemme, hvem der har magt, hvem der kan råbe højst, hvem der kan lukke mest ned. Nej, fordi så er det ikke et parforhold. Så er det egentlig bare et fællesskab om at bo sammen. Så vil du gerne have et parforhold, hvor der er tillid, hvor der er fuld kærlighed, hvor seksualiteten flyder, og hvor at det at dele livet med en anden fuldstændig kan være der, hvor du er tryg, og der, hvor du kan få den støtte, du har behov for. Så er du velkommen. Kom forbi, se hvordan jeg arbejder, ring eller skriv til mig. Hør nærmere måske den tematik, som I har, og man måske kan hjælpe med den.